her, der har vi så Modellus. Og i dag, der vil vi bruge Modellus til at modellere satellitters baner rundt om jorden. Her i venstre hjørne, der har vi noget, der hedder Mathematical Model. Og der har jeg så indskrevet nogle ligninger, som beskriver satellitters baner rundt om jorden. I første linje, der har vi R0. Det er en konstant, som afhænger af impulsmomentet og af den reducerede masse for systemet. Så har vi epsilon. Den har jeg så bare valgt at kalde eps. Eps afhænger også af impulsmomentet, den reducerede masse for systemet, og også af systemets samlede mekaniske energi. Jeg vil ikke gå ind i detaljerne af hensyn til, hvordan man beregner de her to konstanter. Der skal du egentlig bare tale med din egen fysiklærer. Hernede, der har vi så en ligning, der beskriver x-koordinaten, og hernede, der har vi så en anden ligning, der beskriver y-koordinaten. Og både R0 og eps indgår i begge ligninger. Og x og y, det er simpelthen positionen af satellitten, som så bevæger sig rundt om jorden. Hvis vi går op i Independent Variable, der har jeg så valgt at starte fra 0, som så er minimumsværdien, og så køre op til 6,29, som er maksværdien, og det svarer til 2 gange pi. Nu har jeg så trykket på Home, og så kan jeg så se, at vinkler, altså angles, som der står her, måles i radianer. Så alting er, som det skal være. Herover der har jeg Graph-vinduet. Jeg kan klikke på Graph-vinduet herover, og så kan man så se, at menuen heroppe ændrer sig. Her der har vi så, hvad der skal stå på x-aksen, og der har jeg så valgt, at det skal være x. Og herover der kan man så vælge, hvad y-aksen skal være, og der har jeg så valgt at afbilde y-værdierne. Hvis vi kigger under Table, der vil i første kolonne, der vil vi få afbildet tiden, anden kolonne x og tredje kolonne y. Det kan man så vælge heroppe, på samme måde, som man kunne gøre i Graph-vinduet. Så lad os starte vores program. Vi går ned til den grønne knap, der er hernede. Og før vi starter, så skal vi lige lægge mærke til, at epsilon er sat til 1. Så der skulle vi meget gerne få en parabelformet bane for satellitten. Lad os se, om vi får ret. Vi går ned og klikker her på den grønne startknap. Minsandten, vi fik ret. Vi ser, at satellitten har en parabelformet bane. Så lad os ændre på epsilons værdi. Lad os tage en værdi, som er imellem 0 og 1. Det kunne for eksempel være en halv. Og jeg klikker over i Graph-vinduet. Og så går jeg ned. Og så starter jeg programmet igen. Og der ser vi så, at når epsilon har værdien en halv, så bliver satellittens bane ellipseformet. Nu vil vi så prøve at se, hvad der sker, hvis man vælger en værdi for epsilon, som er større end 1. Det kunne for eksempel være halvanden, 1,5. Og så klikker jeg i Graph-vinduet for lige at clear det. Og så går jeg ned og tænder igen. Trykker på play-knappen. Og så ser det måske en smule forvirret ud, eller en smule forvirrende ud, for der kommer en masse streger. Men hvis man kigger godt efter, så kan man se, at banekurven for satellitten nu bliver hyperbolsk.
Så nu har vi set, hvordan man kan modellere satellitters baner, satellitter som er i bevægelse rundt om jorden, ved hjælp af Modellus.